Min roman, En kvinde, tre mænd, er en bog, som kvinder kan bruge til at få et bedre kærlighedsliv. Romanen er baseret på mine egne erfaringer, da jeg havde 3 mænd i et stykke tid. Det var en model, som hjalp mig til at få styr på kærligheden. Så mødte jeg en rigtig dejlig mand, og vi er lykkeligt gift i dag. Det hele begyndte for nogle år siden, da mit kærlighedsliv var i ruiner. Jeg var blevet skilt, og derefter havde jeg mødt en anden mand, som jeg var sammen med, men pludselig forlod han mig, og jeg blev rigtig ked af det. Jeg kiggede på, hvad det var, der var sket, og så gik det op for mig, at jeg nok var nødt til at gøre tingene anderledes, for ikke at havne i de samme dårlige situationer igen og igen. Først skrev jeg en lang liste med mine forventninger til kærligheden. Jeg håbede på at skille tingene ad, og så ville jeg prøve at undgå, at kærligheden blev gidsel i et parforhold, for det havde jeg oplevet. Så jeg på listen, og så valgte jeg de 3 vigtigste elementer ud. Derefter fik jeg en idé. Jeg tænkte, at jeg skulle lede efter 3 mænd til at opfylde hvert af de 3 behov. Som tænkt, så gjort. Jeg fandt en mand til at tale med, en anden til at dyrke sex med, og en tredje til at socialisere og lave praktiske opgaver sammen med. Jeg levede så med den model i 2 perioder. Det var rigtig sjovt, det var interessant, og på nogle punkter var det også udfordrende. Da jeg evaluerede mine erfaringer, fandt jeg ud af, at jeg skulle huske at få øje på virkeligheden, som den var, frem for hele tiden at fokusere på, hvordan den kunne blive. Jeg blev også i stand til at frigøre mig fra mine egne og andres forventninger til kærligheden, og der var nogle stykker af dem. Og så lærte jeg, at jeg ikke skal gå på kompromis med de her 3 elementer, som er vigtige for mig i et parforhold. For hvis jeg gjorde det, så visnede jeg i relationen, og så var det kun et spørgsmål om tid, før den faldt fra hinanden. Så for at få det kærlighedsliv, som du drømmer om, så skal du vide, hvad du helt konkret længes efter. Du kan læse min bog og se, hvad der sker, når man udfordrer sig selv og andre med en 3-mænd-model. Når du ved, hvad du vil, så er der meget større chancer for, at kærlighedens magi kan nå dig. Rigtig god fornøjelse med det.